Hvor skal vi diskutere mig? Elsker dig jo. Fordi du er en idiot, så. Hej Christian. Kan du ikke lige komme over? Jeg skal snakke med dig om noget. Hvor du komme, Christian? Ja. Skal vi se her. Jeg synes, vi skal hygge os lidt. Du kan ikke styre det ordentligt. Ja. Sådan! Yes! For helvede, mand! Det er kraftedeme med et ringspil, mand. Hvorfor helvede har du købt det? Det er da det værste lort, jeg nogensinde har spillet. Ej, ved du hvad? Du er simpelthen for dum. Jeg er sulten. Jeg vil have en pizza. Jeg forstår det simpelthen ikke, Christian. Jeg forstår det simpelthen ikke. Som om hun fuldstændig har glemt, at det eksisterer. Vi skændes hele tiden, og hvis du ved, hvad jeg mener. Jeg vil lige efter. Hvad sagde du? Altså, det er som om, jeg tror ikke, hun elsker mig mere. Og... Jeg skal lige pisse. Det ender på nok, at vi bliver frem til næste. Ja, skal jeg smide den næste? Skat? Ved du hvad? Jeg skulle glemme mine penge. Men kan du ikke lige lægge ud? Jeg har lidt sportsråd. Du er nødt til at smutte nu. Hvordan kunne gøre det mod mig? Christian! Hvad laver du? Søren, hvad fanden har du lavet ved ham? Christian, for fanden, er du okay?